Hej folket, så her på sidste er der ikke rigtig nogen, der har set mine videoer. Det gør mig ked. Men jeg håber, at I vil se den her video, at vi kommenterer og sådan noget, og give mig udfordringer, og skriv nogle spørgsmål til mig, så laver jeg sådan en Ask Me video. Og jeg svarer på næsten alt. Og jeg laver næsten alt af sådan nogle udfordringer. Så jeg håber, at I vil gøre det. Like og dele med jeres venner. Det kunne være rigtig dejligt, hvis I gad at dele med jeres venner, sådan at der er andre, der kunne se mine videoer. Ja. Okay. Vi ses. Hej hej.